De paralympiske lege i Rio står for døren, og de danske atleter har forberedt sig i årevis på deres livskonkurrence. Et vigtigt element for at give atleterne de bedst mulige vilkår er støtten fra sponsorerne. Zealand Care har i mange år støttet handicapidrætten i Danmark, og ikke kun med økonomisk støtte, men også viden og udstyr. DHIF og Zealand Care kan bruge hinanden til mange ting. Vi har de samme interesser, vi vil gerne støtte de samme ting. Det med at give nogle muligheder for atleter og for vores vedkommende at give nogle muligheder for vores kunder. Vi har løsningerne af udstyret, og de har rammerne. Og det synes jeg er et rigtig godt signal at gå ud med i fællesskab og promovere det sammen. Støtten fra sponsorerne er da også afgørende for, at atleterne kan få de bedst mulige betingelser for deres forberedelser til konkurrencer. Støtten fra vores sponsorer til Dansk Handicapidrætsforbund, det er en afgørende forskel. Sponsorkronerne de går blandt andet til vores eliteidrætsudøvere, som jo er en lang række forskellige idrætsgrene. Når vi skal til Rio, så håber vi at have omkring 20 idrætsudøvere med for en lang række forskellige idrætsgrene. Udover sponsorkroner kan sponsorer bidrage med ekspertise og udstyr, som kan forbedre atleternes muligheder for at præstere godt. Zealand Care har i dag rettighederne til at sælge en lang række sundheds- og velfærdsteknologiske produkter. Eksempelvis desinficeringsmaskinen Decon X DX1, som kan rense rum for bakterier. Decon X er en desinficeringsteknologi, som er lavet for at nulstille alle mikrobiologisk, der måtte være inde i et lokale. For eksempel et træningslokale, som vi står i nu, vil man ikke være nødvendigt at tømme det, men man kan sådan set lade alt blive herinde, og tingene vil blive desinficeret, så ingen mikrobiologiske organismer vil overleve henne. For atleter, der træner op til store konkurrencer, er det særlig vigtigt at undgå at blive syge, mener DHIF-læge Morten Blomgren. Decon X har en helt sikker plads i forbindelse med luftrensning. For eksempel, når man når til sit hotelværelse som topatlet. De luftrensningsmekanismer, man har i airconditionanlæg, de fungerer ikke optimalt, eller sagt på en anden måde, langt fra optimalt. Der er masser af svampesporer, specielt i airconditionanlæggene. Der kan være bakterier i den kølevæske, der er der i. Så derfor har Decon X en sikker plads i forbindelse med luftrensning på specielt hoteller, hvor der er airconditionanlæg. Zealand Care ønsker de danske atleter held og lykke til de paralympiske lege i Rio til september.